Leute, sagen wir willkommen zu NVB Release Nummer 24. Ja, der ist knapp bis auf ihn geholt. Så når I godt kan nå at se den her video. Men det er godt, at min stemme lyder inden for at nu, fordi at jeg ikke har fået min mikrofon at fikse til. Men det er lige meget. Yeah. Jeg har holdt også nyaften i går, så jeg har fået et par gaver. Bare for noget YouTube glad for kort, så skal vi også til at unboxe noget. Jeg fik sådan en her. De er blevet rimelig værd at få fat i, så... Ja. Jeg tror, at vi bliver rykket lige op. Yes, så... Lige lidt. Ja, jeg kan ikke engang høre et skide eller noget. Men ja, så fik jeg den her pakket op. Jeg er ikke sådan helt styr på, hvordan man bruger den, men... Well, man lærer vel. Jeg skal bare lære, hvordan man får den smidt i gang, og så bare... Men ja, det var i hvert fald noget lidt korte vlog ting her. Jeg håber, I får en glad jul. Og jeg vil sige, måske der skal have flere af de her unboxing ting, jeg tror. Jeg skal have det der med at se, at den er sådan så vildt, der er så glad jul.